Hej og velkommen. I dag der skal vi kigge på de bedste begynderdroner, vi har hos os her i Morfars. Vi starter lige med at kigge på de forskellige steder, man kan flyve med en drone. Det er sådan, at vi definerer, at der er noget, der hedder indendørsdroner og noget, der hedder udendørsdroner. Når man begynder, så kan der være nogle fordele ved f.eks. måske nogle gange at starte indendørs. Det er sådan, at når man flyver indendørs, så kan man ikke rigtig flyve sin drone væk. Altså, jeg har aldrig hørt om nogen, der har fløjet en drone igennem en termorude. Så det tror jeg altså ikke kommer til at ske. Så det der med at miste dronen, det sker ikke rigtig, når man flyver indenfor. Til gengæld så kan det være lidt nemmere at flyve ind i ting, så det er en af ulemperne ved at flyve indenfor. Så når man flyver indenfor, så skal dronen være relativt lille. Når vi bevæger os udenfor, så er der nogle fordele ved det. Der er mere plads. Det er nemmere at finde et åbent område at flyve med dronen. Men der er også nogle ulemper i det. Der kan være meget højt til loftet, når man kommer udenfor, sjov nok. Og der kan være lidt mere vind, og der kan være lidt mere vand, så naturen har lidt mere indflydelse på. Og det kan også godt være, at man kommer til at ramme et træ eller lignende. Det her, det er Superglow, og det er en af mine favorit indendørsdroner. Og navnet kan I se kommer af, at den bare har de her sådan vanvittige LED-lys, der kører rundt i det. Men udover det her sådan fantastiske lys, så har den en rigtig god gyro. Og så har den en meget, meget lav vægt, og det er perfekt, når man skal have en lille drone. Og det betyder også, at selvom du flyver med den indendørs, og måske flyver den direkte ind i din fladskærm, så tror jeg altså ikke, der sker noget med din fladskærm. Ja, det håber jeg i hvert fald ikke. Så kommer vi altså til udendørs begynderdroner. Den første, vi kigger på, det er den her sådan hvide sag. Den hedder ST-16. Den her drone har ikke kamera, har ikke nogen fancy features eller noget, men det, den gør nemt, eller godt, det er, at den er utrolig nem at bruge. Den er begyndervenlig, og den har en lang flyvetid. Den har en bror, der hedder STX-7. Det, der er på STX-7, det er, at den kan lige pludselig foldes, og nu har den også fået et kamera, men er næsten lige så nem at bruge. Og nu begynder altså virkelig at sne. Det her, det er STX-8B. Den kan måske ikke folde, men han til gengæld fået brushless motor, det vil sige masser af hestekræfter i motorerne, og brushless motor betyder også lavere strømforbrug, så længere flyvetid. Et fornuftigt kamera, når vi snakker om legetøjsdroner som de her, sådan. Og så er den bare super stabil og rigtig sporty at flyve med, og den laver sådan nogle fantastiske loops. Vi slutter af med den her, sådan. Den hedder XY02 brushless. Så ligesom i den foregående drone, så er der brushless motor på, men den her, den kan folde. Du kan vinkle kameraet med fingrene dog. Den har en obstacle avoidance sensor, du kan montere på toppen af den. Den kommer med en fed taske. Og så har den stadigvæk, ligesom de andre, en rigtig fornuftig flyvetid og en rigtig fed fjernbetjening. Så alt i alt er det her sådan lidt, hvad skal man sige, toppen af kransekagen inden for begynderdroner. Hvis du bare vil have den bedste. Så er det sidste bare at sige tak fordi I kiggede med, og hvis du vil se en video med de bedste kameradroner vi har, så kan du klikke på linket lige her.